Ja, så står vi her med Morten Stig Christensen. Du har været til mange af kampene, men mest egentlig, når Kronprinsen også har været der. Er der nogen sammenhæng i det? Jeg har altid drømt om at blive royal reporter. Jeg har det problem, at TV2-sporten har en royal reporter i forvejen. Ham forsøger jeg at slå af pinden, og han er her. Skal vi ikke lige hive ham ind også? Ja, Jakob Hammerholt, det er en royal reporter. Det er ham, jeg forsøger at slå af pinden, og det er ligesom at spille på et hold. Du ligger og slås lidt med den gamle ude på fløjen derovre. Jeg ligger og slås lidt med ham der, og jeg skal nok få væltet ham af pinden, så bliver jeg royal reporter. Har I samme stylist? Jeg fornemmer, I begge to er med på moden. Fin halsterklæde, på trods af, at der faktisk er rimelig varmt herinde. Jamen, jeg ringer til hans privatsekretær, inden vi skal mødes. Punkt 1, for vi ikke har den samme skjorte eller trøje på, men dog noget, der ligner lidt. Så derfor, det er sådan Frederik-stil, vi har tillagt os her, når jeg har været sammen med ham her. Og så kan jeg sige, han er håndbalanceentusiast, så det siger Sparto, og det er en fornøjelse at have ham til de her kampe. Han er helt vild med jer og med holdet, så det er jo bare fedt. Der går rygter om, at du også i næste kamp får et par ekstra ved siden af. Kommer vi til at se dronningen til finalen? Jeg er ikke sikker på dronningen, men jeg tror måske, at prinsgemalen, jeg tror, at prins Henrik kunne tænke sig at komme. Han er jo fransk, og det er et fransk hold, I skal spille mod. Joachim og Marie, som er også fransk, kunne også godt tænke sig at komme, så de har i hvert fald spurgt lidt ind til, hvordan mulighederne var. Så jeg tror, vi kan se et større royalt familieopbud til det her. Det vil jeg synes er fantastisk. Det synes jeg i øvrigt også, I fortjener. Ja, vi skal selvfølgelig lige høre prinsgemalen. Hvem tror vi, han holder med? Jeg er faktisk meget i tvivl. Han er meget fransk, han er meget frankofil, som man siger. Så jeg tror hans franske hjerte holder lidt med franskmændene. Men så er det fint nok, at vi har resten af familien, der kan holde med Danmark. Sådan er det. Men giver han en flaske vin, hvis vi vinder? Så får vi en flaske vin nede fra Cakes dernede fra hans slot. Det er ikke et øjeblik i tvivl om. Det skal jeg høre ham om. Hvis Danmark slår Frankrig, så skal jeg høre ham om, ikke der er den bedste overgang dernede fra til drengene. Det lyder godt. Vi siger tak til Morten Stig, Danmarks udsendte håndboldroyalist.